Barcelona. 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 Hej alle sammen. I dag der er jeg lidt syg, så det er derfor jeg sidder her i pyjamas og uden sminke og det hele. Men sådan er det. Altså, jeg skulle måske forklare, hvorfor det er, jeg taler dansk, så hvis I ikke har forstået det, så er det her min video på dansk. Som nogle af jer måske allerede har set, så har jeg lavet en video på svensk, som jeg kommer til at linke ned i beskrivelsesboksen, hvis I ikke har set den. I dag der fortsætter vi med dansk, og så kommer der 2 til. En på finsk og en på spansk, fordi hvorfor ikke? Altså, det er meget sjovt. Så hvis I danskere, må I meget gerne give videoen en thumbs up. Altså mit hår, det ser virkelig beskidt ud, og det kan jeg ikke lide. Det er det ikke. Se. Det er rent, men det er lyset, der gør det så. Nå ja, noget andet jeg lige vil snakke om er min seng, eller min lagen egentlig, fordi det ligner, at jeg altid har det samme på. Jeg har selv tænkt over det her, når jeg har lavet min video, og når jeg har siddet og redigeret, at det faktisk ligner, at jeg har det samme på, altså hele mit år her i Spanien. Men nej, jeg skifter det altså indimellem. Min mor, hun spurgte mig faktisk, det var derfor, jeg så valgte, at jeg lige ville nævne det i en video. Men ja, jeg skifter det. Det ligner det samme hele tiden. Det er også fordi, i min værtsfamilie har de flere af de samme. Og det er derfor, vi sådan bruger det samme. Jeg tror, jeg plejer at bruge 2 forskellige. Men altså ja, bare så jeg ikke lige tror, jeg har sovet i det samme i 7 måneder, for det har jeg altså ikke. Jeg føler lidt, at snakke på på dansk er lidt mærkeligt. Eller det er ikke mærkeligt, men det bliver sådan lidt mere unaturligt. Eller fordi når jeg snakker med min mor eller min lillebror, der taler vi jo sådan lidt blanding af det hele. Altså vi bruger måske nogle svenske ord. Det er lidt lige meget, ikke? Det gør jeg også på finsk. Altså når jeg taler finsk med min far, der er det også lige meget, hvad jeg siger. Eller sådan. Det er en dårlig vane, men ja, sådan er det. Jeg kan jo godt sådan ordentligt dansk, ikke? For når jeg tager til Danmark, så taler jeg jo det med min morfar, min fætter, min kusiner, familie og venner, du ved. Så selvfølgelig kan jeg jo det, og jeg har jo altid set dansk tv og YouTube og det hele, og film, altså jeg kan det jo godt. Altså det er ikke sådan det, jeg bruger sådan dansk hver dag, når jeg taler med min familie, ikke? Hvis I forstår, hvad jeg mener, det lyder sådan lidt forvirrende, men så ja, så nogle gange, når jeg så skal sådan tale ordentligt dansk, så føler jeg sådan, det kan blive lidt svært. Altså det er ikke svært, jeg kan jo godt finde ud af det, men jeg håber, jeg forstår, hvad jeg mener. Sådan har jeg det også med finsk. Altså der bruger jeg også svenske ord, når jeg taler finsk med min far, og så pludselig, når jeg skal snakke finsk med, det ved jeg ikke, en eller anden, der ikke kan svensk, så bliver det sådan lidt sværere indimellem. Men det bliver man jo også hurtigt vant til. Altså man skal måske lige snakke sådan 10 minutter, og så er man inden i det igen, ikke? Ja, jeg ved det. Jeg håber, I forstod noget af det, jeg lige sagde. Jeg føler, at jeg bare hopper fra ting til ting, men noget andet, der har med sprog at gøre, er, at folk, de tror, man kommer til at glemme sit eget sprog, når man er på udveksling, hvilket ikke er rigtigt, eller i hvert fald ikke for mig. Jeg troede, jeg ville glemme finsk, altså svensk og dansk, det vidste jeg, det kommer jeg ikke til at glemme på nogen måde. Og heller ikke, at jeg ville glemme finsk, men jeg ville blive sådan dårligere til det på en måde. Altså, at det ville være sværere at skulle snakke. Altså, indimellem føler jeg lidt der sådan. Altså, jeg føler ikke, at jeg har glemt det på nogen som helst måde. Altså, jeg kan stadig finde ud af det. Der var et tidspunkt, hvor jeg følte, at jeg kunne bedre finsk nu, end hvad jeg kunne, inden jeg kom hertil. Altså, jeg tror ikke på 10 måneder, at man kan glemme sit eget sprog, eller at det bliver sværere at tale sit eget sprog. Men fordi jeg også taler 4 sprog, plus så jeg er her for at lære et 5., så tænkte jeg måske, at jeg ville glemme mit finske. Jeg ved ikke, hvorfor jeg taler om finsk, når jeg sidder og taler dansk, men ja, det er også lige meget. Så ja, det er bare noget andet, sådan, hvis der er nogen, der har tænkt over at tage på udveksling, og I bange for, at I kommer til at glemme det danske, eller hvad der nu er, I taler for et sprog, så nej, jeg vil ikke sige, det sker. Jeg har hørt en person, der følte, at den blev nødt til at tænke sig om for at forstå sit eget sprog, hvilket jeg ikke rigtig tror er rigtigt. Altså, jeg tror ikke på den korte tid, du egentlig er på udveksling, du kan glemme dit eget sprog. Måske det bliver lidt sværere for dig at snakke det, eller sådan indimellem, at der er nogle ord, du bliver nødt til at tænke dig om, vent nu lige lidt, fordi du har brugt de ord på et andet sprog. Men jeg tror ikke, at du kommer til at glemme, hvordan det er at forstå dit eget sprog på 10 måneder. Altså nej. Jeg tror ikke, det er rigtigt, men hvad ved jeg? Altså, for mig er det i hvert fald ikke rigtigt. Det var sådan set bare en lille kort video på dansk. Jeg ved ikke lige, hvad det er, jeg har snakket om. Lidt alt muligt, tror jeg, men det er også fint. Jeg kedede mig sådan lidt. Men ja, nu skal jeg ud og pusse næse, tror jeg, så tusind tak for, at I så med. Det er det, man plejer at sige. Jeg ser meget dansk YouTube. Tusind tak for, at I så med. I må gerne give den her video en thumbs up, hvis I er dansker, eller hvis I kunne lide den. Og så ser jeg, så ses vi i min næste video. Hej hej!